Velkommen til Albatros TV. I dag har vi besøg af Michael Olsen, Albatros producent og ekspert i Sydøstasien. Michael vil i dag fortælle os om vores populære rejse til Vietnam, vidunderlige Vietnam. Velkommen til, Michael. Tusind tak skal du have. Ja, jeg har fået fornøjelsen af at komme her og fortælle lidt om Vietnam, som jo er en af mine absolute rejsefavoritter. Så det håber jeg også, at jeg kan overbevise jer om, hvorfor det er. Vietnam ligger jo her, hvis vi lige zoomer lidt ud, i Sydøstasien, syd fra Kina og ved siden af Laos og Kambodja og ud til det sydkinesiske hav. Vietnam har en fantastisk natur, spændende kultur, historie, utrolige venlige mennesker og så faktisk også ret god mad. Så det skal vi kigge lidt nærmere på nu. Jeg skal fortælle lidt om rejsen vidunderlige Vietnam, som er en af vores mest populære Vietnam-rundrejser, dækker det meste af Vietnam. Vi kommer både til det nordlige, til det centrale og til det sydlige Vietnam. Vi starter i Hanoi, som er Vietnams, hvad skal man sige, administrative centrum. Det er hovedstaden, og det er, hvad skal man sige, den gamle kommunistiske højborg. Det er en stor by, men den har stadig den følelse af at ikke at være stor by med skyskraber og så videre, især ikke inde i centrum i den gamle bydel. Og det er der, vi skal koncentrere vores ophold i Hanoi omkring. Her har vi blandt andet Ho Chi Minh's mausoleum, hvor han ligger til fuld skue inde i den store klods, vi ser i baggrunden. Men når vi ankommer til Hanoi, så er det noget af det første, vi gør, det er at tage en cyklotur rundt i den gamle bydel, hvor man lige kan sidde og slappe lidt af, mens man bliver kørt rundt i virvaret af scootere og gående og biler og hvad vi ellers har. Og det er en rigtig god måde at blive introduceret til byen på. Meget af livet i Vietnam, det leves jo på gaderne. Alle har næsten en lille butik i underetagen der, og så ovenpå, der bor man simpelthen og sover deroppe. Og rigtig, rigtig meget af vietnamesernes dagligdag, det foregår simpelthen ude på gaderne, hvor man driver sin forretning, hvad så den er. Nogle har en cykelhandler, nogle de har en frisør, de lige har flyttet ud på gaden, og så kan de lige forordne det til og fra arbejde osv. Så det er ret fascinerende at både gå rundt og cykle rundt og se det liv, der udspiller sig i gaderne der. Også selv om aftenen er der masser af liv i gaderne i Hanoi. Folk flytter, hvad skal man sige, køkkenet ud på gaden og sidder derude fælles og spiser. Så der er altid masser at se på i Hanoi. Nogle af de seværdigheder, vi også kan se, er selvfølgelig søen, der ligesom danner centrum, hvor vi har den her lille røde bro, der fører over til et lille tempel. Vi skal også ned til Ho Chi Minh's mausoleum. Vi skal en tur rundt til hans gamle hus, hvor han boede. Vi skal opleve dukketeater, som vietnameserne, altså Nordvietnam, er kendt for. Og nogle af de mest berømte templer skal vi også lige forbi. Efter et par dage i Hanoi, så tager vi ud til Halong Bay, som ligger en 3-4 timers kørsel fra Hanoi. Den er jo på UNESCO's liste over naturarv og fantastisk flot naturskue, man har derude. Vi sejler rundt på en gammel vietnamesisk junke, som man kalder det. Typisk sådan en her, som vi ser på billedet her. Og så sejler man simpelthen rundt blandt de kalkstensklipper, der er ude, og besøger forskellige grotter og fiskelandsbyer og hvad vi ellers har derude. Men ellers er det simpelthen bare at nyde samværet derude. Vi har vores helt eget skib i Halong Bay. Vi deler ikke med nogen andre. Vi har chartret vores eget skib. Nogle gange arrangerer vores rejseleder nogle tai chi eller noget yoga, hvis folk er interesseret i det. Og ellers sidder man simpelthen bare og nyder det flotte sceneri. Og forhåbentlig har vi også været med, så kan man få lidt sol på maven. Vi har en overnatning ombord på skibet, og det gør også, at vi har længere tid derude selvfølgelig, og vi kommer lidt længere væk og ud, hvor ikke alle andre også nødvendigvis er. Så det synes vi helt klart er et klart plus, at vi har en overnatning derude. Man har sin egen kahytter med eget bad og toilet. Efter Halongbugten, så kører vi tilbage til Hanoi, og derfra der flyver vi ned til det centrale Vietnam, og vi flyver ned til en by, der hedder Da Nang, hvorfra der er en kort bustur ned til Hoi An. Og der har vi tre hele dage, og jeg synes, Hoi An er Vietnams nok hyggeligste by. Det er en gammel portugisisk handelsby, som har nogle af de mest velbevarede gamle huse i Vietnam.
den er blandt andet kendt, eller man kan sige, det her det er deres varemærke, deres varetegn, den gamle japanske bro, som er over 300 gammel nu. H&M bliver også mere og mere populær. Heldigvis har man udelukket al trafik fra den centrale del af byen, så der kan man gå rundt i fred og ro, uden at skulle bekymre sig om trafikken der. Men et utrolig charmerende sted med masser af caféer og restauranter og små butikker, der laver hjemmelavet håndværk osv. Oprindeligt havde vi faktisk kun 2 dage i H&M på den her tur, men der er simpelthen så mange gæster, der har skrevet, hvorfor har vi ikke lidt længere tid? Så vi har lagt en ekstra dag ind i H&M, så nu har vi 3 hele dage herude. Og den bruger vi selvfølgelig både på at se nærmere på byen, vi tager også på cykeltur ud i området, ud blandt rismarkerne, ud og ser de forskellige afgrøder, der bliver dyrket i den del af Vietnam. Vi arrangerer også en cooking class for dem, der er interesseret i det, så tager vi en formiddag, hvor vi laver mad. Vi tager også ud på nogle sejlture på floden. Der er en lille flod, der gennemløber byen. Og ikke langt op ad den eller ud af dem, så finder man små fiskeleje osv. Så utrolig spændende by, og folk elsker Hoi An. De er rigtig, rigtig glade for den. Efter 3 dage i Hoi An, så kører vi nordpå. Vi kører op til Hue. Vi kører op ad forbi et bjergpas og ankommer til Hue. Hue er først og fremmest en, hvad skal man sige, historisk oplevelse eller seværdighed. Byen var hovedsæde for det kejserdynasti, som regerede Vietnam fra starten af 1800-tallet og så helt frem til 1945. Og her der findes en masse selvfølgelig historiske seværdigheder, blandt andet citadellet, hvor kejseren boede, det kongelige palads, en masse pagoder og nogle gravmæler fra de forskellige kejser fra den gang. Og her ser vi nogle billeder derfra. Så det er helt klart, hvad skal man sige, en historisk seværdighed. Man kan sige, at Hue blev også rigtig hårdt ramt under Vietnamkrigen, hvilket har gjort, at citadellet ikke står så flot i dag, som det har gjort. Men med hjælp fra UNESCO, så er man også i gang med at bygge det op igen. Men du har ikke en lige så flot, hvad skal man sige, gammel by, kejserby, som man har i Beijing for eksempel. Den har taget skade, det må man sige. Men stadig interessant. Fra Hue, så flyver vi ned til det sydlige Vietnam. Vi flyver ned til Ho Chi Minh City, som jo også engang hed Saigon. Hvis Hanoi var Vietnams administrative centrum, så kan man sige, at Ho Chi Minh City, det er det økonomiske centrum. Det er en storby med storby, og der er masser af trafik, der er masser af scooter, der er højhuse, der er alle de store brands, man kender, også fra Vesten af, de er ligesom koncentreret i Ho Chi Minh City. Og bare det at observere trafikken, det er simpelthen en seværdighed i sig selv. Det er fuldstændig mærkeligt at sidde og kigge på, hvordan det der det kan gå godt. Men det gør det til sydlandene. Der er også en masse seværdigheder, vi skal se på i selve byen. Vi har den hvide bygning deroppe, det er det gamle præsidentpaladset. Franskmændene har jo også været i Kina dengang, det var en del af fransk Indokina. Der er en katedral fra dengang, og selvfølgelig skal vi også ud på nogle af de forskellige markeder, der er. Og vi skal også på tur fra Ho Chi Minh City. Vi skal ud til Tu Chi-tunnelerne. Tu Chi-tunnelerne, der tager vi så for alvor hul på, hvad skal man sige, emnet omkring Vietnamkrigen. Der er de fleste levn fra Vietnamkrigen, som man kan sige, det er de fleste historiske seværdigheder. Og fra Vietnamkrigen, dem finder man nede i det sydlige Vietnam. Og her der skal vi simpelthen ud og besøge Tu Chi-tunnelerne, hvor Vietcong, de ligesom lavede nogle byer, underjordiske byer, hvorfra de lavede sådan nogle stikangreb mod de amerikanske styrker og Sydvietnam. Det er ret, ret fascinerende at se, hvordan de kunne leve i de der små, små gange og små, små rum. Altså, de levede der jo i flere år. Så det er ret fascinerende at være ude og se det. Og vi får selvfølgelig lov til at prøve at gå rundt nede i de der tunneler der. Det kan godt være lidt en klaustrofobisk oplevelse, men hvis man har mod på det, så er det sjovt, og nogle af stederne er det bare 10 meter, man lige skal kæmpe sig igennem, men har man mod på mere, så kan man også det. En anden dag, der tager vi ned til Mekong-deltaget, helt nede i syd, og det er jo der, hvor Mekong-floden den har sit udløb. Den starter jo helt op i Tibet i Kina, og så løber den ellers 4.000 km ned igennem Thailand, Laos, Cambodja, Myanmar også for den sags skyld, og slutter så ned i det sydkinesiske hav. Og der skal vi ned
Og hele Mekong-deltaget, det er jo bare en stor labyrint af selvfølgelig selve Mekong-floden, men så en masse biftfloder, små kanaler. Og du har huse bygget på pæle, og du har alle de flydende marker osv. Og det skal vi ned og kigge lidt på. Et billede nede i venstre hjørne der kan du se alle bådene. Det er en del af det flydende marked. Og det er ret sjovt at se alle bådene. De har sådan en lang pæl, der stikker op fra båden, og der binder de så deres afgrøder op. Hvis nu for eksempel de sælger ananas, så hænger der to ananas op i toppen, og så ved man, hvis man skal købe ananas, så skal man sejle hen til den båd. På den måde så er det ret sjovt og fascinerende at opleve. Resten slutter sådan set i Ho Chi Minh City. Man har man brug for at lige at fordøje alle indtrykkene, og vil man lige have lidt sol på maven, så kan man tilkøbe en 4-dages forlængelse ned til en lille ø, der hedder Phu Quoc, som ligger nede syd for Kambodja. Man flyver derud til, og så har man 4 dage på egen hånd derude. Jeg har selv lige været derude, kommer derudefra, så de her bødler, der er her, de er faktisk ikke mere end 3-4 uger gamle. Så det holder stadig med en dejlig strand der. Så hvis man har brug for det, så er det helt klart en god mulighed at tilkøbe de 4 dage der. Til sidst vil jeg gerne lige reklamere lidt for denne her tur på vegne af vores gæster, som rent faktisk synes, det er en rigtig, rigtig, rigtig god tur. Vi har fået 453 anmeldelser på Vidunderlig Vietnam, og den får i gennemsnit 4,7. Så det viser lidt om, at gæsterne er rigtig, rigtig glade for den her tur. Så udover at turen er godt skruet sammen, så har vi også gjort rigtig meget ud af det kulinariske faktisk. Vi har rigtig mange måltider inkluderet på turen, og vi har gjort rigtig meget ud af at spise de rigtige steder og få en lidt varieret kost, sådan, så det ikke kun er forårsruller, du får hver eneste dag, men sådan, så vi prøver også at smage lidt for de forskellige egne af Vietnam. Og Vietnam har altså et fantastisk køkken, det er utrolig frisk og med masser af grøntsager og supper osv. Så det er helt klart også en del af oplevelsen. Derudover så bor de fleste af vores rejseledere, vi bor. De bor i Vietnam eller i Sydøstasien, og derfor har de også et dybdegående kendskab til landet og hele kulturen derude. Så det var vist kort fortalt om vores vidunderlige Vietnam. Kan du fortælle lidt om de hoteller, vi bruger undervejs? Ja, det kan jeg godt. Vi prioriterer faktisk beliggenhed for stjerner, hvis man kan sige det sådan. Generelt vil jeg sige, at vi bor på gode turistklassehoteller, det vil sige 3-4 stjerner. Men vi vælger at bo på et 3-stjernet hotel i den gamle by i Hanoi, end vi vil bo 3 km eller 10 km ude for byen på et 4-stjernet hotel. Så det er placeringen, vi ligesom har lagt vægt på. Det synes vi simpelthen er det vigtigste. Så kan vi komme hurtigere omkring, og vi skal ikke bruge så meget tid på transporten frem og tilbage. Hvem vil du sige, at den her rejse er for? Jamen, den er sådan set for alle. Det er i hvert fald folk, der gerne vil ud og opleve lidt. Vi har faktisk, altså man oplever utrolig meget på den her rejse, så det er folk, der er nysgerrige, som gerne vil ud og opleve noget. Vi har faktisk nogle gæster, som siger, at efter de har været på den her rejse, nu har jeg brug for en ferie, fordi de synes simpelthen, at man har oplevet så meget. Men det er også derfor, vi har lagt de der 4-dages badeferie ind, så kan man lige tage ned og fordøje alle indtrykkene. Men jeg vil altså faktisk, altså, der er ikke nogen, den ikke er for, vil jeg sige. Altså det er en god rejse. Hvad vil du sige er det absolutte højdepunkt på rejsen? Jamen, det er svært at pege én ting ud, for jeg tror, at det er den, hvad skal man sige, forskellighed, der er på rejsen, og de forskellige områder man af Vietnam, man ligesom når at opleve, og hele den der kultur. Og det er jo ikke sådan, så Vietnam har pyramiderne i Egypten, eller et eller andet, sådan en must-see, hvad skal man sige, seværdighed. Jeg tror bare, at det er helheden som sådan, hele kulturen, hele historien, og hele mødet med menneskerne. Og så jeg har svært ved at pege én ting ud, og jeg tror mere, det er helheden som sådan. Tusind tak, Michael, fordi du ville fortælle os om vores populære rejse, Vidunderlige Vietnam. Vietnam er jo, som du fortæller, et helt fantastisk rejseland. Og hvis man vil læse mere om rejsen og se de evalueringer, som du fortalte om, så kan man gå ind på Albatros hjemmeside, og man er selvfølgelig også velkommen til at kontakte Albatros kundeservice for at høre mere om rejsen. Tusind tak for jeres opmærksomhed.